Altså, jeg synes jo i bund og grund, at det her, det er det valgløfte, man er løbet fra allerhurtigst. At lave et forslag, som han ikke selv synes, han vil stemme for, det tænker jeg, det er jo bare politisk cirkus. Skal der være minimumsnormeringer i odenseanske daginstitutioner, vuggestuer og børnehaver? Jeg mener faktisk, at det her er et udtryk for, at der alt for mange år har været alt for få penge, og dermed alt for få hænder. Det var en del af debatten, da BUPL, pædagogernes fagforening, havde inviteret til valgmøde på Odense Rådhus onsdag den 9. november. Det er mandag morgen, og klokken er 7:45. Og man blandt andet kunne høre denne beretning om at være alene med 16 børnehavebørn en mandag morgen. Katrine, hun spørger, Lisbeth, vil du ikke godt tage nogle perler ned? Og jeg siger, jo, det vil jeg gerne, men jeg har lige lov at gå med ud og vinke sammen med Jonas. Da vi går ind mod stuen, så kan jeg høre, der er en, der kalder ud fra badeværelset. Jeg er færdig! Og jeg siger til Katrine, jeg kommer lige om lidt, men jeg er lige nødt til at gå ud og hjælpe Sofie. På vej ud til toilettet, så er jeg opmærksom på tre drenge, som sidder og leger med en togbane. Og de har en konflikt om, hvem der skal køre med det grønne tog. Ude på badeværelset, så sidder Sofie og venter. Hun skal lige have lidt hjælp. Også til at få hentet et par tørre bukser, fordi hun havde altså lige lidt travlt, og hun nåede ikke dumme tide. Vi får klaret det, vi skal. Så går jeg hen til Katrine, som stadig sidder og venter på de der perler, og jeg siger sådan lidt munter. Så, nu skal jeg være her. Katrine, hun kigger op på mig, og så siger hun, jeg synes altid, at lige om lidt er om lang tid. Beretningen blev fuldt op med en markering af, hvilke partier, der støtter politisk fastsatte minimumsnormeringer. En markering, hvor de borgerlige, blandt andet Venstres Bo Liebergren, var imod, imens en tøvende socialdemokrat, den radikale børne- og ungerådkvinde Susanne Crawley, SF's Line Mørk og Enhedslisten var for. En markering, som Bo Liebergren nogle dage senere i det politiske udvalg for børne- og ungeforvaltningen brugte til at fremsætte et forslag om, at udvalget anbefaler minimumsnormeringer i Odense Kommune. Jamen, vi er jo service-minded, og når vi oplever, at både den ansvarlige rådmand og Socialdemokraternes politiske ordfører gør sig til talsmand for minimumsnormeringer, jamen, så synes vi, at de skal have chancen for at få dem gennemført. Bo Liebergren stemte selv imod sit eget forslag, og det gjorde Socialdemokraterne, den radikale Susanne Crawley og SF's Line Mørk også. Det er jo faktisk det, vi arbejder hen imod. Udfordringen ved Venstres forslag var jo, at der ikke er nogen finansiering med. Der er slet ikke noget. Det var bare et forslag om at lave minimumsnormeringer. Og så, hvor skulle pengene så komme fra? Vi kan jo ikke stemme ja til noget, der ikke er finansieret. Og udfordringen, hvis vi vidste, hvor vi kunne få pengene fra, så havde vi jo selv lavet forslaget. Jeg tror, at nu er vi i valgkamp. Det er ingen hemmelighed. Jeg går ind for nogle minimumsnormeringer. Det har jeg sagt offentligt, både på den her kanal, tror jeg, og også på landsdækkende tv. Så det gør jeg. Når man stiller sådan et forslag, som ikke er finansieret, som der ikke er noget tidsperspektiv i, som der ikke er nogen plan i, så er det svært at tage seriøst. Nej, altså nu har flertallet jo fået gennemført 80% af den skatteforhøjelse, de gerne vil. Så må det jo være et naturligt tidspunkt at gennemføre de ønsker og valgløfter, som man afgiver. Altså jeg synes jo i bund og grund, at det her, det er det valgløfte, man er løbet fra allerhurtigst. I onsdags står man rækker hånden i vejret og lover minimumsnormeringer, og i dag, tirsdag, stemmer man nej til dem. Så synger jeg mig i salen og rider langt, langt bort. Minimumsnormeringer kan selvfølgelig se ud på mange måder. BUPL og Forældrenes Landsorganisation FOLA anbefaler, at der højst skal være 3 vuggestuebørn eller 6 børnehavebørn per medarbejder, hvoraf 80% skal være uddannede pædagoger. Normeringer, der er langt fra den aktuelle situation i Odense daginstitutioner og langt fra den økonomi, der PT er prioriteret til børn og unge området. Men det kræver jo mange penge, kan man sige, og det er mange penge for en kommune at hive op. SF centralt støtter jo også, eller arbejder for minimumsnormeringer, og der skal helt klart nogle penge til derfra også, hvis vi skal nå dertil. Men jeg tænker da, det er realistisk. Og nu er der så penge i kassen, fordi man har gennemført en skatteforhøjelse, så går jeg selvfølgelig ud fra, at man gennemfører sin politik. Som nævnt, så stemte Venstres Bo Liebergren selv imod sit eget forslag,
Og spørgsmålet er, om ikke det er tidsspilde og utidig drilleri i en situation, hvor pædagoger og forældre søger at svare på bedre forhold i daginstitutioner, der har været spareramt i flere år. Ja, altså jeg tænker dybest set, at at lave et forslag, som han ikke selv synes, han vil stemme for, det tænker jeg, det er jo bare politisk cirkus. Nej, det er det ikke. Altså, det er jo at give flertallets mulighed for at gennemføre deres politik. Og det er selvfølgelig også at give vælgerne herunder, ikke mindst de pædagoger, der var til stede ved valgmødet i onsdags, muligheden for at se forskel på socialdemokrater, radikale og SF's løfter og deres praksis. Nu skal vi have et valg overstået, og så tror jeg, at vi skal i arbejdstøjet bagefter. Og en af de ting, som vi kommer til at tale om i den nye byrådsperiode, tror jeg, det er minimumsnormeringer i vores dagtilbud. Okay. Opfatter du det her som sådan en utidig drilleri, eller hvad? Altså, jeg opfatter det som, som valgkamp. Og så er den fortælling slut, og toget siger fuld, fuld.